står vi hernede på dæk 5. Jeg skal lige finde 5-tallet. Yes. Og nu vil vi gå hele vejen op til toppen, dæk 11. Så finder vi ud af, hvad der går i biografen. Ja. Alle trapperne. Okay, vi kan godt tage dig hele vejen op. Og en gang Så skal jeg lige have den her overfra. Nu er på dæk 6. Derovre, ja. Så det vil sige, at vi skal 5 mere op. 5 mere op. Ja. Ups, det slinger lidt det her. Ja, okay. Kom. Og fjernsyn. Hvor er vi så henne nu, Stine? Nu er vi på dæk 7. Kaptajnen, der gik lige der. Nej, vi fik ham ikke. Hov, der er ikke en restaurant. Nej, jeg skal bare lige have 7-tallet. Vi så lige kaptajnen. Det gør Stine hele tiden. Jeg kan lige få nu. Lige om lidt. Lige om lidt. Lige om lidt. 9. Ej. Det var tæt på. Jeg synes, vi tager den her trappe nu. Okay. Nu er jeg ude vel. Hvad? Gå til trinene. Ups. Og så er der jer. Det er til dig, Stine. Fine hedder du. Frost. Og så er der flere trin. Hvor er vi så henne nu? Så kommer vi på dæk 9. Du må det gå. Og klokken er... Hvor mange? Det er til fine. Det er lidt fine farver. Ja, det er rigtigt. Det er også sådan noget... Hun kan male. Så er der på 10, og nu har vi ikke været højere op før. Hvad der sker? Og klokken er... Billede. Trapper. Rundt. Nu er vi her. Stine, hvor er vi nu? På dæk 11, og det er sådan en konference, vi skal få en biografen. Jeg må ikke ryge. Nej, det er det. Her er konferencecenter. Det er sådan en konferencerum, det der. Det er det der også. Men det er et center. Der er mange biografer, så jeg tror, vi skal igennem alt det der, ligesom man skal med i rummene. Prøv. Stine viser vej. Straight ahead. Stine, du bliver nødt til at sige noget sjovt, fordi nu er det gået 3 minutter, og det er altså ret kedeligt at se på noget 3 minutter. Det er sjovt, eller det er ikke kedeligt. Nå, okay. Det er dokumentar, det er underholdende, det er 7. informerende. Konferencerum 6. Konferencerum. Konferencerum. Nu kommer nogle konferencemennesker. Det kan det i hvert fald. De følger efter os, de følger efter os, de følger efter os. Det er det. Stine, de følger efter os. Okay. Vi skal tilbage. De følger efter os. Nå ja. Yes, we will. Det er sten. Nej, det er ej. Det er en klippe. Hej. Jeg tror altså også, det er helt forkert. 4. Jeg ved det ikke, jeg kan ikke finde ud af det. Men de sagde, det var heroppe. Eller det stod der i hvert fald. Nej. Måske første side. Hvor?
Nej, der står velkommen til konferencen. Nej, vi må ikke gå derind. Sig det, vi har været på et forbudt sted. Ja, men hvor er den der? Biograf. Dæk 7. Nej, det der, de kan købes. Nå. Ja, konferencecenter. Dæk 11. Der står cinema derhenne. Cinema. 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 Commodore Deluxe. Hvorfor ikke? Okay, men du holder der. Speech King kongen. Nej. Hvad er det? Det er King's Speech. Det er den film, de ser. Men den kvart over 11. Den har vi jo set. Og den koster 60 kroner. Escape French. Genre. Comedy. Skal jeg læse, hvad der står? Jeg læser, hvad der står. Biograf. Alle film er i originalsprog. Ingen undertekster. Billetter købes i Guest Service Center. Dæk 7. Pris. Sig, læs det. Danske kroner. 60 kroner. Den væk. Læs videre. Biografen er beliggende på... Det er ikke det, der står. Jeg er nødt til at læse færdigt. Det er ikke det, der... Så, læs. Ej, jeg kan ikke nå. After application of King Edward, the